Der er et sted i Danmark, som giver dig oplevelser, som du ikke finder andre steder. Ja, vi synes faktisk selv, det er lidt af et paradis. Men for at komme til, skal du først tage en smuk tur på 9 km over dæmningen. Så bliver du til gengæld også præmieret med en enestående udsigt i Spidsbjerg, hvor du kan se fra den ene side af øen til den anden. Du kan også plukke østers i Vadehavet, opleve hyggelige havneby, eller måske sejle til sild. Besøg brandstationen, eller køre blowcards, ride på hesteryg, tage en tur i traktorbussen, eller bare bolde sig i bølgerne på Nordeuropas bredeste sandstrand, Illa Kolk. Jo, Rømø er fantastisk. Kom selv og se.